Og en fødselsdag, Mira. En fødselsdag? Ja. Sang I så fødselsdagssang? Hvad sang I for en? Det ved jeg ikke nu. Var det Mira har fødselsdag, eller var det i dag? Er det Miras fødselsdag? Hvad skal det være for en? Det ved jeg ikke. Nå, okay. Og så leger du med hende? Ja, og Oscar. Hvad lavede du, da du lejede med Oscar? Hvad lavede du så med ham? Det ved jeg ikke. Ved du det ikke? Nej. Ja. Kan du ikke huske det? Nej. Ja. Har du leget med Eva i dag? Nej. Har du leget med Viola? Nej. Jo. Ja, du har også lidt. Jeg lavede lidt med Oscar. Hvad er du med Oscar? Ja, det er bollerne.